Hej, i dag skal vi spille Legendary. Og Legendary, det er et spil, der foregår i Marvel-universet, hvor vi har Iron Man og Hulk og Captain America, Spider-Man, Wolverine, alle de her, der skal kæmpe mod nogle superhelte fra det samme univers. Jeg tror, det er Loki, der er herude. Det foregår i en by, hvor der er en mastermind, der har samlet en masse skurke, som prøver at angribe byen, og vi er så heltene, eller det vil sige, vi er sådan shield organisationen, der skal forsøge så at nedkæmpe alle de her skurke, der kommer ind i byen, inden de løber byen over ende. Det er et samarbejdsspil, så det vil sige, at vi arbejder sammen om og i fællesskab og få sat de rigtige hold sammen af superhelte, som kan angribe på, så vi angriber på skift de her forskellige skurke, der kommer ind og vinder sammen. Der er der også en mulighed for, at man til sidst lige tager op, hvem var så egentlig den sejeste superhelt. Så der er en lille smule med, at man kan vinde i det også. Når man spiller, så vælger man først en mastermind, man vil kæmpe mod, og jeg har valgt her, at det skulle være Red Skull. Der er fire forskellige. Udover også det, så skal Red Skull, eller den mastermind, man har valgt, jo også have en plan, hvad er det, han vil. Og her har jeg valgt en, der hedder Unleash the Power of the Cosmic Cube, som så sætter nogle betingelser op for, hvad er det, der skal til for, at Red Skull vinder spillet. Måden vi vinder på, det er, at alle masterminds har fire kort nedenunder sig, som er sådan forskellige versioner af Red Skull, kan man sige, eller forskellige tilstand, han kan være i. Og hver gang vi slår en gang på Red Skull og giver ham skade, så han mister en af sin liv, kunne man sige, så mister han et af de her kort, og når han har mistet alle fire, så har vi vundet. Og han vinder selvfølgelig, når hans masterplan den går igennem. I byen, som man kan se her, der er der en række forskellige lokationer, inden man kommer rigtig ind i byen, hvor det gør ondt på folk. Og det, som skurkene gør hver runde, det er, at de prøver at komme ind her og komme flere og flere skurke, og til sidst komme ind i den rigtige by. Og det er det, vi skal prøve at forhindre. Måden, vi forhindrer det på, det er, at vi har nogle kort her på vores hånd, som vi kan spille. Så kan vi, nogle af kortene kan slå skurke ihjel, og nogle af dem kan rekruttere flere helte til vores hånd. Hvad er det så for nogle helte, vi kan rekruttere? Jo, der har man lavet sådan en stor stak her af kort, som består af, der er 16 forskellige, hvad skal man sige, helte at vælge imellem fra Marvel-universet, og hver gang man spiller, så vælger man fire af dem ud og tager de kort, der hører til de fire specifikke helte, ud og lægger her og blander godt ind i bunken, har dem. Og jeg har til det her spil valgt, at det skal være Iron Man, Hawkeye, Spider-Man, og okay, 5, selvfølgelig Wolverine, og Cyclops. Så 5 var det faktisk, sorry. Men der kan man jo kombinere sig med ud fra de 15 til alle mulige 5 forskellige, som man har lyst til. Så det giver også meget forskellige spil på den måde. Udover de ting, jeg har nævnt her, så er der også nogle tilskuere, eller bystanders hedder det, som er nogle uskyldige mennesker, der bare tilfældigt kan komme ind i alt det her tumult, kamp mellem skurke og helte. Der er nogle, man kan blive såret som helst, der ligger en bunke af dem. Og herover der er der en, der hedder Maria Hill, som er en shield officer, som vi også skal bruge til noget, men det kommer jeg lige tilbage til. Nu vil jeg lige vise jer, hvordan sådan en runde foregår. Jeg har lige rykket kortet en lille smule op, fordi der, hvor der sker noget, det er hernede, så I bedre kan se. Det første, der sker, når en runde starter, det er, at man tager en skurk, og så ser man, hvad er han for en. Det er så Green Goblin, og der kan være ske nogle specielle ting, når der kommer en skurk frem. Her der står der ambush, og det, der sker, det er ambush, det er det, der sker lige, når skurken kommer frem. Og der kan vi se det, der står her, at Green Goblin, han fanger en tilfældig tilskuer her, så det vil sige, eller uskyldig her. Så det vil sige, at han kommer ned i kloakkerne, og han har kidnappet en tilfældig uskyldig person. Og det er ikke så godt, fordi så skal vi prøve at redde den person. Hvis han lykkes at slippe helt ind i byen med den der uskyldige person, så er det ikke så godt. Hvis vi så lige kigger på, hvordan vores hånd her med de her forskellige kort er, så er der ligesom to nøglefunktioner i det her spil, og nu tager jeg de to kort op, det drejer sig om, når man starter. Man starter med at have Shield Agents og Shield Troopers, og det er de to grundkort, man har.
Hvis man ser en Shield Trooper, det man så gør, det er, at man trækker 6 kort op. Jeg kunne trække 6 kort op her. De her 6 skulle det være. Så hver runde trækker man 6 kort op. Man har 12 fra starten, så man trækker de her 6 op. Det man så kan gøre, det er, at man kan spille de her kort et efter et ned på bordet i den rækkefølge, man har lyst til. Og når man så har spillet alle sammen ned, og der kan have været nogle effekter ved at spille dem ned af forskellige art, hvis der står på dem, der står ikke noget spændende på dem her. Men når man så har spillet dem alle sammen ned, så kan man tælle op, hvor mange har jeg lagt ned, som har sådan et lille et tal med sådan noget rødt nedenunder. Det betyder, hvor meget skade man har man givet. Og i det her tilfælde, der kan man se, at jeg har spillet kort ned, der svarer til at have givet 2 i skade i alt. Og så kigger man på skurkene herude. Har vi nogle skurke, som har 2 i styrke, og hvis I lagde mærke til det før, så har Green Goblin, han har 6. Vi kan altså ikke give ham noget skade, vi er ikke stærk nok til at gøre det. De andre kort, vi har lagt ned, de har nogle rekrutteringspoint, dem er der 4 af her, så nu vi har lagt dem her ned, så kan vi rekruttere det, der svarer til 4. Og så er det, vi kigger i vores hovedkvarter her, og der ligger der nogle forskellige helte. Der er for eksempel en Spider-Man, som koster 2. Det er prisen, der er dernede i hjørnet. Der er en Hawkeye, der er 4. Der er en Hawkeye, der er 7. Han er rigtig god. Der er en Hawkeye, der er 4. Og så er der en Iron Man, der er 5. Så vi har jo 4 rekrutteringspoint, så vi kan købe op til 4 her. Havde der nu været 2 Spider-Man med 2, så havde vi kunne købe dem væk 2. Men vi vælger så at sige, at vi køber en af de her Hawkeyes. Og så kommer de ned i vores discard pile, altså de kort, vi har brugt. Ligger her, vi kan ikke bruge dem, før vi kan tage bunken op igen. Vi gør så det øjeblikkeligt, at vi vender den her rundt og lægger en ny en ind. Det var så nogenlunde den samme, så det var meget fint. Så er det vores anden vens tur her. Han trækker faktisk kortet, det er jo ikke sikkert til. Det her, det er en lizard. Og det, der står her, det er, hvis man kæmper med the lizard nede i the sewers, altså nede i kloakkerne, så tager alle spillerne, så får alle spillerne skade. Det vil sige, hvis vi nedkæmper ham og slås med ham, mens han er nede i kloakkerne, og det er han lige nu, så har det den pris, fordi han er sådan en, der er nede i kloakkerne og åbenbart er lidt, kan gøre os betændte eller på en eller anden måde, så skal vi, hvis vi nu gjorde det, gør vi det selvfølgelig ikke, eller måske gør vi det, så skal man tage sådan et kort her, som er et wound, og lægge i den ene spillers discard pile og den anden spillers discard pile. Og de her wounds er bare kort, som man ikke kan bruge til noget overhovedet. Medmindre man er Hulk, så kan man blive vred og angribe, når man har det. Men det er en helt anden historie, ham har vi ikke med. Men de fylder bare op i ens dæk af kort her. Og det betyder, at når man trækker næste gang, så kan man risikere et af kortene af sådan et wound. Og så har man ligesom fået et dødt kort, man ikke kan bruge til noget. Men vi har jo ikke angrebet ham endnu, så vi skal ikke trække. Vi tager derimod, og nu har jeg snydt lidt og lagt nogle gode kort ind i hans bunke, så I kan se hvordan det fungerer, hvis man nu trækker her. For det første kan vi se her. Der er nogle af de her. Der er en Shield Trooper, som giver en i skade. Den kan vi lægge ned. Der er 2 Shield Agents, som giver 2 i rekruttering. Men ud over det, så har vi nogle andre her. En af dem, vi har for eksempel, det er, at vi har en Iron Man Endless Invention. Invention, ja. Og det, der står hernede på ham, jeg ved ikke, om I kan se det, jeg kan prøve, ja, der, træk et kort. Så det vil sige, det øjeblik, man lægger ham ned, så må vi trække et kort. Det vil sige, vi trækker simpelthen et kort mere heroverfra, som så var en Shield Trooper, som vi så kan spille. Så nu giver vi 2 skade i stedet for vi fik lov til at trække et kort mere. Så har vi faktisk en mere af de her Endless Invention Iron Man. Og der kan I se, når vi spiller den, skal vi trække et kort. Men ud over det, så har vi det her mærke, som er, jeg tror det er teknologimærket, som Iron Man her har. Og det den siger, det er, hvis vi tidligere i runden har spillet sådan en teknologimærke der, og det har vi, fordi det har Iron Man der, så skal vi trække et kort mere. Det vil sige, nu lægger vi ham ned, og så skal vi trække et kort, og et kort. Sådan der, og det var flere af de her troopers. Så lægger vi dem ned og siger, godt, så der, de skal egentlig faktisk lægges her. Nu kan vi give 4 i skade. Og så endelig, så har vi Hawkeye. Og det er han, han har dækkeskydning, covering fire. Og han er så, og det er jo der pointen er, han giver jo 3 i skade, fordi han er jo meget stærkere end de der troopers, vi har. Så han giver 3 i skade. Og så siger den også, hvis vi har lagt sådan en teknologi ind ned, så kan vi vælge
Enten, altså vælg en. Alle de andre spillere trækker et kort. Eller alle de andre spillere diskarder, altså smider et kort væk fra deres hånd. Og hvorfor vil man ikke altid bare sige, at de skal trække et kort mere op til deres hånd? Ja, men nogle gange så kan det jo være rart at komme af med nogle af de her dårlige kort, som de har på hånden, for eksempel de der wounds osv. Vi siger, at alle må trække et kort mere op på deres hånd, det vil sige inklusive os selv, men også vores medspillere, som sidder med 6 i hånden klar til næste runde, og det blev sådan en rekrutteringsmere. Lad os så se en gang. Det var noget af en runde. Nu har vi altså 1, 2, 3, 4, 7 i skade kan vi give med den her. Og rekrutteringsmæssigt, der har vi 1, 2, 3. Så nu vælger vi at sige, at vi har 7, og vi bruger de 7, så derfor angriber vi ham her. Vi kunne også angribe ham nede i Suras. Hvis nu for eksempel den her kun havde været 4, den er 6, den giver 6, den har 6 skade, så vil jeg angribe den for 4, se hvad der skete, så kan vi angribe den anden med 3 og se hvad der så skete, fordi vi har 7 i alt. Men vi bruger alle sammen på ham, og så slår vi ham ihjel, og vi redder den her bystander. Og så kan I så se, nogle gange står der her, der står ambush. Nogle gange står der sådan noget, der kunne der stå fight, det var det, der går på, står på lizard herovre, the lizard herovre, nemlig at man fighter, og det er nede i Azures, så, hvad hedder det, så tager man mere skade. Men der står heldigvis ikke noget på ham. Men det, I kan se, det herover, der er et lille 4-tal. Og det er de point, han er værd. Og bystander, der er et lille 1. Så det vil sige, i det, vi slår ham ihjel, så kan vi lægge dem hernede. Husk, det er vores. Det er de skurke, vi har slået ihjel, og nu har vi lavet 5 point. Så det vil sige, hvis vores plan lykkes at få nedkæmpet Red Skull, så vil man kunne tælle op. Jeg har slået skurke ihjel for 5 point, og den anden har måske for 3, så er jeg den sejeste superhelt. Men man vinder selvfølgelig sammen, og hvis Red Skull vinder, så er der jo ingen, der har vundet. En anden ting, vi også kunne have gjort, hvis vi nu ikke ville bruge vores 7 point på at slå Green Goblin ned, det er, at vi kunne have angrebet Red Skull, for se, han har 7, og det er altid en god idé at gøre, fordi det gælder jo om, vi vinder jo, når vi har slået alle 4. Lad os prøve at gøre det i stedet for, så vi lader være at gøre det, vi angriber her med 7, og så gør man simpelthen det, man siger, nu har vi angrebet ham, vi har slået ham, og så vender man om, og så står der her, når man kæmper med ham, den runde, man kæmper med ham, så får man 4 rekrutteringspoint mere. Det var faktisk en god ting. Vi nedkæmper ham, han ligger der, vi har taget den første af de her Red Skulls, og nu har vi så plus 4. Så i stedet for at have 3, så har vi faktisk 7, og så kan vi tage ham her, den seje Hawkeye. Så er alle de her discardet, og nu skal vi trække vores næste hånd. Men se, vi har kun 5 på hånden her, så dem trækker vi selvfølgelig op. Så er vi nødt til, at vi skal have den 6., så vi blander her. Vi skal altid have 6, men vi må først blande de her, når vi når hen der, og så tager vi et kort mere. Og så er vi klar til næste runde, og så er det så vores kammerat medspillers tur, og han trækker et nyt kort, og der kommer en, og så videre, så videre, så videre. Man skal huske, når man har købt de her, så skal man huske at lægge nogle nye ud. Udover at der kommer skurke ud her, så kan der også komme nogle andre ting. Der kan komme det, der hedder et scheme twist. Det er ikke en skurk, der kommer der, det er en, man lægger herop i knockout området, og så tæller man op, fordi at på de her schemes, der står for eksempel på den her, at de første twists fra 1 til 4, dem skal man bare lægge op. Der sker ikke noget. Men når man får twist nummer 5 og 6, så får alle heltene et sår. På det 7. twist, så får man 3 sår. Og på det 8. twist, der kommer, så har Red Skull vundet. Så han vinder, når der er kommet 8 af de her ud. Vi vinder, når vi har slået alle 4 kort under Red Skull ned. Men der kan også komme nogle andre kort. Der kan komme en bystander. Det vil sige, der pludselig kommer en uskyldig person ind. Og det, den person gør, er så at stille sig under den første skurk. Blive sådan set fanget af den første skurk, hvis man trækker det. Så der kommer ikke en ny skurk ind, men der kommer sådan en tilskuer ind. Og endelig, så kan der også komme et master strike. Og det er, når Red Skull gør noget af hans grimme ting. Og der står på Red Skull, hvad han gør, når han laver et master strike. Og det, der står her, det er, hver eneste helt skal knockoute en helt fra deres hånd. Så det vil sige, vi har jo trukket op her. Var det ikke dem, vi trak? Lad os se engang. Var der 2, 4, 6? Det er jo en utrolig dårlig hånd, men det har vi det. Og så skal vi knockoute en. Og det vil sige, vi skal vælge en fra vores hånd og sige, den
er helt ude af spillet, den lægger vi herop. Væk med den. Og så har vi kun 5, når det er næste runde, og tilsvarende den anden, han har også 6 på sin hånd. Han skal også, de vender på hovedet. Han skal også knockout en, og han lægger også en herop, og så er de væk. Knockout er ikke altid dårligt, det kan også være godt, fordi nogle gange vil man gerne have tyndt de dårlige kort ud af ens hånd, men man skal i hvert fald gøre det, som der står på kortet der. Men hvad sker der så, hvis en skurk kommer helt herind og bliver skubbet herop og bliver en undsluppet skurk? Det der sker, hvis han når derop, det er, at så skal den spiller, hvis tur det er, skal vælge et af de her kort op til en værdi af 6 og knockoute den. Det vil sige, den her, den er knockoutet, og så kommer der selvfølgelig en ny, men det kunne være, det var en, man gerne ville have haft, så den ryger ud. Og hvis der er en tilfældig tilskuer med, der ryger ud her også, så skal alle spillerne også knockoute en fra deres hånd. Så det har man ikke lyst til. Sådan der. Jeg tror, det er reglerne. Jo, det der lige er, det er, hvis man, når man prøver at rekruttere her, måske er de for dyre alle de her, så man ikke kan købe nogen af dem, så kan man købe hende her, Maria Hill, og hun koster 3 og har 2 rekrutteringspoint. Så det vil sige, hun er bedre end de her, nu skal jeg lige se, har vi en af dem. I kan se, den her har kun 2, og den har 1, så man kan simpelthen få bedre rekrutteringspoint ved at trække nogle af dem. Men det er sådan lidt en nødløsning, hvis det ikke er lykkedes en at få noget af det gode hernede. De her er også lavet på den måde, I kunne se, vi fik en Hawkeye. Nu skal vi se engang. Der er nogle af dem, der er meget bedre end de andre, vi kan se her. Ikke? Altså sådan en almindelig Hawkeye er måske 2, ikke? Og den her den giver 5. Så der er sådan nogle af dem, der ligesom er superkortene for hver. Jeg skal også lige sige en anden ting. Hvis vi nu havde den her Hawkeye, udover de her, det her var teknologi, men der kan også være alle mulige andre ting, de kan være de her helte, de ligesom er påvirket af. Men de kan også komme fra nogle forskellige grupper. Og det her, det er jo så Avenger-gruppen. Der kan også være X-Men og alt muligt forskelligt andet. Og det kan også påvirke det, man kan hernede. Og her er det sådan her med hvad hedder det, ham her, Hawkeye, at hvis han giver 2 i skade, men hvis man tidligere har spillet et andet fra Avenger-teamet, og det kunne være en Manta selv, så får man plus 1 i skade, det vil sige, så kan man give 3. Hvis man nu har spillet en masse Avenger inden, altså 3 Avenger-kort inden, så får man ikke plus 3. Det er ikke sådan, det ligger ovenpå. Det er bare, hvis der nogensinde har været en, så får man plus 1. Så der ligger meget taktik i det der med at sige, nu spiller jeg den her, og så spiller jeg det. Altså for eksempel vil man her sige, hvis man havde de her, jeg spiller først den her Avenger, fordi den får ikke noget ud af, at der er kommet en Avenger. Men det gør de 2 andre, så spiller dem her bagefter. Så lige pludselig så giver den 2 plus 3 plus 3 i stedet for noget andet. Så det er der meget, meget taktik i. Godt. Jeg tror, det var det. Nu vil jeg blande det her sammen, og så vil jeg lige starte et spil op, så I kan se, hvordan det forløber.